Ja, hej. Velkommen til Henriksens kunstkanal, hvor jeg, Mona Henriksen, jeg vil kalde mig kunstekspert. Jeg er i hvert fald en ekspert på brugskunst, men jeg er også en ekspert på, hvad jeg godt kan lide. Og med den her kanal har jeg faktisk tænkt mig lidt for mennesker til at stoppe op, spørge sig selv, er de egentlig der, hvor de gerne vil være? Og så hele tiden det der med, få folk til at drømme store drømme, sætte mål, som de når, leve et succesrigt liv. Og så er titlen på den her kanal jo sådan lidt sjov, fordi jeg har kaldt den Jeg snød. Og så tænker du måske, hvad snød du med? Snød du i skat? Snød du kassedamen? Snød du til eksamen? Nej, det er jo faktisk ikke der, jeg snød overhovedet. Men jeg vil vende tilbage til det senere. Jeg vil lige starte lidt med, fordi jeg har været storryger i mange år. Jeg kalder i hvert fald mig selv storryger, at det var jeg dengang. Og jeg var lige blevet 30, og de der lunger, de blev værre og værre og værre. Hver morgen så startede jeg med at hoste de der, nu kommer der et mindre pænt udtryk, men de der store, grimme slimklatter op. Og på det tidspunkt så arbejdede jeg ved postvæsen. Og når du står der sammen med dine kollegaer og sorterer, så kan du altså ikke rende ud på toilettet eller andre steder og spytte ud i spytbakker. Det var slet ikke noget, der eksisterede mere på det tidspunkt, hvilket jo heller ikke var særlig hyggeligt. Så jeg måtte jo pænt synke dem. Og jeg havde bare sådan, det her, det er ikke godt. Du ender med kronisk bronkitis, hvad jeg faktisk måske allerede havde på det tidspunkt. Og så det fortsætter jo bare til rygerlunger, stive, ubørlige, altså lunger, som du slet ikke kan håndtere. Så jeg har bare sådan, du er simpelthen nødt til at gøre noget. Og vi begyndte at nærme sig os nytår. Der var et par måneder til, tror jeg, altså noget lige. Men jeg vidste også af erfaring, at jeg lykkedes altså ikke med min nytårsfortsæt. Så nytårsfortsæt skulle det ikke være. Derimod så fandt jeg ud af, at min lillebror han havde fødselsdag den 7. januar, så jeg valgte hans fødselsdag til at stoppe. Det jeg så brugte tiden til op til, det var faktisk, skal lige se, fordi, ja, det var faktisk at forberede mig i mit sind. Jeg brugte min forestillingsevne, så jeg så mig selv, hvordan jeg bevægede mig rundt og levede som ikke-ryger. Jeg havde ikke mere end en pakke cigaretter i brystlommen. Jeg havde behov for at tænde cigaretter og ryge alle steder efter morgenmaden, efter frokosten, eller når jeg sad og drak en kop kaffe. For jeg synes jo, der var cigaretter alle steder. Altså jeg røg jo altid, synes jeg jo selv på det tidspunkt. Så jeg så mig selv i alle de der. Så så jeg også mig selv, hver gang jeg havde lyst til en cigaret efter morgenmaden. Jamen så gik jeg med det samme ud og vaskede op, eller gjorde noget andet ting. Gik ture. Og det var faktisk der, jeg startede med at gå lange ture. Så den 7. januar, den nærmer sig jo med hastige skridt, og jeg synes, jeg har fået godt forberedt. Der var bare én ting, jeg havde forsøgt tusindvis af gange med at holde op. Det var bare aldrig lykkedes mig at vinde den første dag. Og så kommer vi tilbage til titlen. Jeg snød. Den måde, jeg snød på, det var faktisk, at jeg blev i sengen til 2:00. Havde været på biblioteket og lånt nogle gode bøger, så jeg var godt underholdt. Alt, hvad der hedder askebær, cigaretter, alt var smidt ud. Og så stod jeg op ved 2-tiden, fik en kop kaffe, og så gik jeg en tur på et par timer. Og jeg boede på det tidspunkt i Områ, ud forbi vandrehjemmet, forbi Ensteværk, og så tilbage ned langs Søndestranden, ned på stranden, ned ved vandkanten. Virkelig nød den der kolde luft, der var der i januar måned. Og så kom jeg hjem, drak en kop kaffe, gik i seng igen, så jeg var måske op 3 eller 4 timer den dag. Næste dag så gentog jeg det samme, 3. dag, og så skulle jeg tilbage på arbejde. Men det, der var sjovt, det var faktisk, der gik lang tid, inden min kollega faktisk registrerede, at jeg var holdt op med at ryge. Og det, som så overraskede mig rigtig meget, hvor jeg nogle gange tænker, havde vidst det, så tror jeg havde forsøgt mere alvorligt med at holde op. Men det er lige meget, min bronkitis forsvandt.
i løbet af 14 dage, så var den væk. Altså det i sig selv for mig var også et vidensbyrd. Der var bare lige én ting, som jeg ikke havde set. Det var, jeg tog 17 kilo på. Det var ikke så sjovt. Og så havde jeg faktisk en fodboldveninde, der sagde til mig, ja, det var mig, så var jeg startet med at ryge igen, hvor jeg var sådan, Nixon, Bixen, det gør jeg bare ikke. Jeg risikerer jo at stå tilbage med 10 kilo, og så skal jeg jo bare til at holde op igen, fordi mine lunger, de kan simpelthen ikke tåle det her røg. Så samtidig med, som en ekstra gulerod gave til mig selv, det var, at jeg tænkte, om et år eller 2, når jeg ved, at jeg er røgfri, så samlede jeg simpelthen de her penge sammen. Så jeg samlede 1000 kroner sammen. Så på et tidspunkt, så havde jeg faktisk penge til, jeg tror det var i 94, der tog jeg til Sydfrankrig på en maleferie. Mig alene sammen med en masse andre kursister på min livs bedste ferie på det tidspunkt. Og det var gaven til mig selv, fordi jeg var holdt op med at ryge. Men det, som hvad jeg gerne vil fortælle os med den her historie, det er, hvordan, hvis du gerne vil holde op med at ryge, se dig som ikke ryger, i stedet for at være hele tiden med den der løfte, jeg må ikke det, jeg må ikke ryge, og jeg vil, men se dig selv som den, der render rundt uden cigaretter. Det, hvad du ellers laver, når folk de normalt ryger. Også hvis du vil tabe dig, så find et billede af dig selv, hvor du er slank, og hvis du ikke har et, så tag en anden slank person og sæt dit eget billede på, og se, sådan ser jeg ud. Fordi det er en lov, der siger, hvad du kigger på, det bliver du. Og hvad du forestiller sig, det er det, du bliver. Og jeg har faktisk en sjov historie med det, fordi på et tidspunkt, så laver jeg det, jeg kalder en visionstavle, hvor jeg har en kunstner, jeg er single på det tidspunkt, hvor jeg har en kunstner i midten. Ved siden af er der et sommerhus, sort med hvide vinduer. Et halvt års tid senere, så møder jeg Bo, som nu er min mand, og han er kunstner, og han bor i et sommerhus, som er sort med hvide vinduer. Så det virker det her. Og så tænker du, jamen, hvordan vil du så sætte det her sammen med malerier? Og det har jeg faktisk tænkt mig, fordi så vil jeg prøve at sætte min historie ind i Bo's maleri. Og nu skal jeg jo lige have det her vendt, så vi kan se maleriet, som er holdt i sarte farver. Og jeg kalder det sejr. Sådan der. Jeg kalder det sejr. Det er cirka 70 gange 1 meter. Og hvis man så kigger lidt på det, så kan man faktisk godt, nu går jeg nærmere her, så kan man faktisk godt se en skikkelse her. Og så her det der, jamen vi kan gå tanketom igennem livet, eller vi kan begynde at forestille os, hvad vi egentlig gerne vil opnå. Gå op over bjerget, fordi det var virkelig mig. For mig kan det der ligne knækket cigaret, fordi jeg besejrede cigaretterne. Den der nikotintrang, det var ikke det, der definerede mit liv. Og så går jeg her frit ud af den nye vej, til den nye liv, til den nye eventyr. Så vender vi lige tilbage. Så vil jeg faktisk slutte videoen lidt af med her i dag. Nogle spørgsmål. Hvad drømmer du om at opnå i livet? Hvilke store drømme? Det kan godt være, at de er pakket langt væk. Men hvad drømmer du om? Hvilke ting vil du gerne opnå? Hvordan ser dit liv ud om 5 år? Sæt dig ned med et stykke papir og skriv nogle af dem ned. Jeg er i gang med at læse en bog, hvor jeg ligesom bliver udfordret til at skrive 101 drømme ned. Og det er mange, det kan jeg godt sige. Jeg brugte flere dage til at komme op med 101 drømme. Men det, der hjælper mig ved at skulle ligesom tvinge mig selv til, det er ligesom, at hjernen begynder jo at søge efter, det er også det, der vil jeg også gerne. Jeg vil gerne prøve, river rafting på et tidspunkt. Jeg vil gerne prøve at flyve i en helikopter. Jeg vil gerne prøve at køre i en Ferrari. Altså, jeg har så mange sjove idéer, men jeg kunne faktisk også godt tænke mig at besøge
Australien, Brasilien. Der er sådan flere steder, jeg godt kunne tænke mig. Jeg kunne også tænke mig at se Nord-Norge, se Midsommeren. Og Norge er jo lige her rundt om hjørnet. Men alligevel, alle de ting der. Måske også, eller ikke måske, jeg kunne også tænke mig at vandre på Caminoen 14 dage, 3 uger. Bare have den der oplevelse. Så der er masser af drømme. Også have sin idealvægt resten af livet, fordi man ligesom har fundet ud af, jamen jeg ser mig selv slank som veltrænet. Så hvad drømmer du om? Skriv det ned, fordi der er kraft i de skrevne ord. Lav en planche. Hvor ser du dig selv om 5 år? Så glæder mig til, at vi ses om en uges tid. Rigtig god dag. Hej hej.